hvis de tvivler om, at der er nu er spænding til, skulle de lukke op på radios hørespil. Der var et om bundet liv, fløjne, høst, avl, Søren elsker kæsten og så flere sider bagl. Man når til sidst så vidt, at Søren får sin kæsten. Ikke helt, men næsten. For på en gang lyder tonen af et klik i mikrofonen. Ja, de kender situationen, militære grundestop. Når skidt en uge efter, hører man jo resten. Ikke helt, men næsten. Det er som disse følge tonger, der bliver ved to tre sæsoner. Men hvis stadig vi har lyst at lytte, har vi jo den trøster. Senest næste påske ved vi, hvordan det er endt. Ikke helt, men omtrent. Åh, hvor bliver beværterne forfulgt i deres erhverv. Aldrig under staten dem at tjene sig en skærm. Maksimalprislisten er nu helt op i en. Er de ganske særlige mørke kroge i caféen. Den vækker glæde, dels hos verden, dels hos gæsten. Ikke helt, men næsten. For erfaringen den viser, man bliver flået, når man spiser. Men der står med faste priser alt det verden ikke har. Nu er det billigt at få noget under vesten. Ikke helt, men næsten. For asparges og lam og rejer er det eneste huset ejer, og de lave priser gælder kun for grød og frikadeller. Men der de regner nøje ud og fejlfrit sat på brændt. Ikke helt, men omtrent. Blikkers præst i Vejlby er jo egentlig ganske fix. Men den kan forbedre sig af Kai Munk og Søns Brix. Det blev til et skuespil, at de tog kraftigt fat. Jeg var selv til premieren, og jeg må sige, at det var et mesterværk, de to fik ud af præsten. Ikke helt, men næsten. Jeg er ikke rigtig sikker på, at Sten Fyrstensen blikker fra Parnasset venligt nikker til sit værk, men ham om det. Det var omtrent, som Morten Koch kunne skære læsten. Ikke helt, men næsten. Munk han skrev en enkelt brænder, det er jo sjovt, når præster brænder, men professoren kan sig vigte, og så når han selv skal digte, har hans Brix jo gudskelov sit kritiske talent. Ikke helt, men omtrent. Tænk, at Holberg-sagen endnu ikke er forbi. Brødrene bedømme, de vil gerne være fri, og da de synes, en fængselsdom ikke er human, søger de benådning, synes de ikke, de skulle have. For køet var jo frit for afslag og for pesten. Ikke helt, men næsten. Der var trævler af nogle muler og lidt andre lækre smuler, så dåserne slog buler, skal man svede for så lidt. Det er en uretfærdighed med sådan en domstadfesten. Ikke helt, men næsten. Tænk, de skal få fanget kosten, der er brød og vand fra posten. Det er så synd, at man kunne græde, når dømten hellere til at æde deres egne pølser, som jo smager ganske excellent. Ikke helt, men omtrent. I den stykke mørke lægning kan de unge piger ikke færdes trygt omkring på veje op og stier, at derfor gik en ung betjent rundt som dydens værn, ikke for sin egen skyld, den tanke lå ham fjern, men han beskytter unge piger mod molesten. Ikke helt, men næsten. Han siger frøken ingen scene, det er farligt at gå ene rundt på to så flotte bede, jeg må hellere følge dem hjem. Er de så stædige, så truer han med arresten. Ikke helt, men næsten. Det er for pigens skyld, han gør, og tænk, hvis hun nu bliver forført af en anden vemmelig bølle, det er jo derfor, han vil føle. Jo, dyden er skamrede, hvis man møder en betjent. Ikke helt, men omtrent. Unge Hakon Stangerup er ikke just naiv. Han blev valgt til riksdagsmand som god konservativ. For vort folkestyres tarve mandigt kæmper han, hvortil han i nogen grad vel er den rette mand. For diktaturet har han altid skyldt som pesten. Ikke helt, men næsten. Jo, han skrev jo en artikel, hvor han ikke var så skikkelig, men som et perpendikel er han svunget om igen. Hans hjerte slår idealistisk bag ved vesten. Ikke helt, men næsten. Han var en, der så sin chance i en anden magtbalance. Da det skred, så sprang han over. Sådan en mand, han er en klog mand. En, som de konservative godt kan være bekendt, ikke helt, men omtrent.